Dette er Nairobi, Karen Blixens by. Hovedstaden i Kenya, som for nylig er blevet medlem nummer 112 af de Forenede Nationer. Nairobi er en moderne storby, men de grundtræk, der gør dens ansigt levende, har byen haft længe. De brede gader minder meget om den pionertid, da der skulle være plads til at vende et spand heste i gaderne. Og bystyrets vise og smukke anvendelse af tropernes ellevilde vækster og blomstrende træer er vidnesbyr om, at vi er i troperne. Til trods for Nairobis vokseværk, til trods for byens ubestridte position som den førende handelsby i hele Østafrika. Kun få hundrede kilometer nordpå ligger ækvator. Et internationalt firma, der skal vælge hovedkvarter i det østlige Afrika, må næsten uundgåeligt vælge Nairobi, ligesom Kosangas har gjort det. For ikke alene har byen format, men den er et handelscenter uden sidestykke, både i international forstand og også på det mere stilfærdige niveau, der passer til store dele af befolkningens udvikling. Til byen kommer der handlende fra landsbyerne, der kommer unge mænd for at søge arbejde, for flugten fra land til by er også et problem i Afrika. Og her kan man som internationalt handelsfirma komme i kontakt med befolkningen, for eksempel på markedet. Her falbydes de gamle handelsvarer, som er typiske for denne del af Afrika. Det er dog ikke mere typisk i vore dage, end at de festlige trommer sandsynligvis enten er lavet i udlandet eller fremstillet på en fabrik i udkanten af byen. Rundt omkring i gaderne og på pladserne i byen møder man dens befolkning. Ikke alene afrikanerne, men også et lille hvidt mindretal og en betragtelig gruppe mennesker af indisk oprindelse, hvis forfædre for længe siden kom over for at bygge jernbanen op fra kysten til Nairobi. De kunne lide at være der, og deres slægtninge har været der lige siden. Og på et af hovedstrøgene har Kosangas opslået sit hovedkvarter for firmaets flaskegashandel i Østafrika. I et land som Afrika, hvor udviklingen er i en rivende gænge, har kosangassen som den mest moderne økonomiske varmekilde vundet enormt frem. Hele det store distributionsarbejde ledes herfra. Afdelingen i Nairobi bestyres af dygtige indiske forretningsmænd, og det går vældig godt. Det danske initiativ bag de verdenskendte gule flasker har for længst etableret et fast brohoved, i det Afrika, der er i fuld gang med at lukke portene op for den internationale handel. Og her har vi en af Kosangas smukkeste genboer. Så mange befolkningsgrupper betyder naturligvis mange religioner. Der er mange muhammedanere i byen, og deres moskés minareter, omgivet af blomsterpragt, er et dejligt syn. Men Nairobi er jo ikke Østafrika, og det område, Kosangas arbejder i, omfatter tre store lande, Uganda, Tanganyika og Kenya, som tilsammen er på størrelse med hele Europa fra Spanien op til Skagen Fyrskib. Der bor 23 millioner mennesker i området, og det er ude blandt dem, det foregår. Når man forlader byen, er vejnettet i begyndelsen fremragende, gode, brede, asfalterede veje. Men efterhånden, som man kommer længere væk fra storbyens friserede rabatter, så begynder man at opleve Afrika med dets røde jord, dets smalle vejbaner, der skærer sig ind i klippesiderne, vandløb som primitive broer fører sparsom trafik over, broer som tit står under vand, når regntiden får floderne til at svulme op.
Og her har de et par glimt fra det distrikt, som en kusangas-sælger og servicemand skal betjene. Giraffen er meget almindelig i Østafrika, som i det hele taget har det mest varierede dyreliv i Afrika i dag. Det er faktisk i disse egne, at alle de berømte dyrefilm bliver optaget. Træerne er akacier, giraffernes yndlingsspise. Og her ligger dyrenes konge. Og undskyld, dronning. Undskyld, frue. Dyrene er slet ikke nervøse for biler, slet ikke som de er det for mennesker. Hvis man sidder i en bil, kan man køre næsten så tæt på, som man vil, og det giver gode muligheder for at tage billeder. Også nærbilleder. Så tæt på, at man kan se alt det utøj, der plager dyrene i deres naturlige omgivelser. De velpussede og polerede dyr, som vi kender fra zoologisk have, har ikke nær så meget vrøvl med fluer og med tæger. Her har vi det store, nærsynede og egentlig ganske fredelige næsehorn. Og et rigt og voldsomt fugleliv. Marabustorke, ådselsfugle af forskellige art, som holder pause i middagsvarmen, og måske venter på, at løven skal dræbe et hartebist, en af gnuens slægtninge, så resterne kan komme dem til gode. Og her fanger aftensolen akaciernes gule bark og vandspejlet i en lille bredning i et vandløb. Et af den slags skønne synsindtryk, som gør Afrika til noget, man aldrig glemmer. Naturen er malet med brede, voldsomme penselstrøg i Afrika. Overalt mærker man den styrke, som kontinentet besidder. Det er i omgivelser som disse, at kosanmanden har sin daglige gerning. Og de siger dernede med stolthed, at også i Afrika når servicemanden rundt til kunderne, og det sker med lige så stor præcision og sikkerhed som hjemme i Danmark. Alt det vand, der falder ned her, det er vigtigt. Vandet er livet i Afrika. Den vandmængde, der strømmer ned i floden, er afgørende for tusinder af menneskers tilværelse. Rundt om i landsbyerne lever man endnu af den primitiveste form for landbrug, og hvis regnen svigter et år, giver det vanskeligheder. Bliver afgrøderne væk, er der ingen, der har forråd. Hungersnød kan blive resultatet. Selvom vi i det meste af Kenya befinder os så højt oppe, at klimaet er behageligt året rundt, så kan en tørke meget nemt afsvede alle markerne, og der er livet ikke meget værd for den afrikanske landsbybefolkning. Men her er der vand. Godt med vand. Vand til vask, vand til kvæg og får, vand til kogning, vand til madlavning. Kvæget har fra ældgammel tid været tegnet på velstand. Den mand, der har mange køer, er velanskreven, og han nyder anseelse og god kredit. Og han kan købe mange koner. Den fattige mand har ikke så mange køer, og ofte må han tælle sin formue i småpenge. I får. Men for fattig og for rig, for kvægeavler og forhold, og gælder det, at vandet er livsvigtigt, her ved vadestedet og vandingsstedet samles dyr og mennesker, har vaskes, har drikkes og har snakkes. Her har vi det, der svarer til en dansk lastbil. Og manden, der ejer æslet, er en slags vognmand. Han har sit udkomme af at levere drikkevand og vand til madlavning til sin landsby, der ligger et stykke vej væk. Og bare han har sit æsel, og æslet har sin sæde, så har han til dagen og vejen. Landsbyen ligger et stykke væk fra vandet og lidt højere, fordi jo floderne har en tendens til at svømme over i regntiden.
æsellast er på vej op, så kommer det andet æsel tomt ned for at få fyldt op igen. For langt de fleste afrikanere er den nye tid begyndt. Men for nogle enkelte nomadestammer, som for eksempel masaierne her, er den kun begyndt i det små. Der er ikke mange af dem. Deres historie er meget lang og fortaber sig i mystik, og deres liv er nomadens. Sparsomt påklædt og sammen med deres kvæg driver de fra sted til sted. Det er stolte, det er værdige folk, og de agter ikke at opgive deres urgamle tilværelse bare på grund af en hel masse nymodens pjat. Men andre steder trænger det nymodens igennem. Disse handelsfolk, der rister boller, som skal sælges, har sandsynligvis ikke noget højere at ønske, end at kunne købe sig et kosangasanlæg, som vil gøre deres levevej meget mere tiltalende og langt lettere. Ikke så langt væk har en kvinde fået sit kosangasanlæg frem. Man kan jo nok ikke lave en rørinstallation inde i hendes hytte, men hendes køkken er den fasttrampede plads foran huset, så hun klarer sig med en lille kosan. Der er flere i landsbyen, der har fået kosangas. En anden medsøster er på vej ind til landsbyen for at få byttet sin gasflaske. Det er en lang tur, og det er varmt, men det er hun vant til. Hjemme i landsbyen er konen ved at få undervisning. Sådan skal brænderen sættes på. Imens har vores venner her stadig ikke lært at bruge moderne metoder. De klarer den med håndkraft. Og her ligger kosangasdepotet. Og når man nu er i byen alligevel, så kan man jo altid gå til en lille tur og vise sit nye kosangasanlæg frem for veninderne. De bruger stadigvæk trækul. De vil altså ikke tage ved lære. Men for os heroppe i det høje nord, er det nok stadigvæk dyrene, der er Afrikas største trækplaster. Og Østafrika har dem i massevis, i tusindvis. Store strækninger af jorden er sat til side som reservater for dyrene, og der kan man uhindret, undtagen hvor der er elefanter, køre rundt i timevis og beundre dyrene. Der har vi hartebist igen. Til højre i billedet et par små Thomsens gazeller. Og det er vortesvinet. Det er ikke kønt, men de er sjove at se på. Det er blevet nødvendigt med disse vildreservater. For mange afrikanere har endnu ikke fuldt forstået, hvilken skat deres dyrerigdom er. For folk, der lever som fattige jordbrugere, kan det være ganske naturligt, at de ser på en gnu som på et stykke levende kød, snarere end som på en af verdens mærkværdigste skabninger. For dyreelskere over hele verden er det en trøst, at de nye regeringer i Afrikas uafhængige stater udmærket og til fulde forstår problemerne, og Afrikas dyr skal nok blive reddet for fremtiden.
Blandt løverne er hanløven den, der ligger og dovner i skyggen, mens vor mor går ud og laver alle arbejdet. Først når der skal jages hen ved aftentiden, og solen er ved at gå ned, er han med og spiller en stor rolle. Men ellers ligger han ned hele dagen. Det er mor, der skal sørge for, at ungerne får noget at spise. Næsehornene lever to og to sammen i par, ligesom i et ægteskab. Har tre sammen, det er en meget stor sjældenhed. Derimod er det ikke så sjældent at se en, der har fået sit forhorn brækket af. For det er nogle kampivrige fyre. De ser ikke så godt, og de angriber alt, hvad der bevæger sig. Men de er faktisk meget fredelige inderst inde. I dette rige og mærkelige land har kosangas naturligvis sin plads, som i 55 andre lande. Dyrene repræsenterer det gamle Afrika. Omkring dem er det nye Afrika ved at tage fart, og hvor der er en udvikling i gang, der finder man kosangas.